Fødselsdag for i dag? Mor. Mor. Hvor mange år bliver mor, tror jeg? 35. 35. Hold da op, Og skal du synge den der sang igen? Ja. Ligesom man sang før. Ja. Syng med mig, det er så fint. Det er det mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sætter sig og får en gave. Anne, den der kommer med, som gæt for dejlig chokolade. Sådan er den, far. Okay. Og når hun hjem fra... Vi skal op på børnehaven i dag. Og når hun hjem fra børnehave går... Nej, for arbejde. Ja. Så skal vi hjem og holde fest. Og dem, som kommer med som gæster, jeg tog for dejlig chokolade. Okay. Til og pizza til. Vil I pizza også? Nej, vi har nok ikke bare pizza. Nej, nu er det morgenmad jo. Hurra! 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 Yay, tusind tak.